Jeg sidder egentlig her med Enzo. Han er en weimaraner. Han er 8 måneder gammel, og skal vi ikke kalde den limousinen inden for jagthunden. Nu ved jeg godt, at jeg får nogen over nakken fra andre jagthunde. Men i min verden, så er det limousinen inden for jagthunden. Det, som vi sidder og laver nu, det er, at vi laver sådan set ingenting. I kan se, at han har snor på, og jeg træder i snoren sådan. Så han kun har mulighed for at blive her hos mig. Det han kigger efter, det er jo to andre hunde, som jeg også kan komme til at se på en anden video, hvor han har ligget tykke kødben. Men det der ligger i det, det er, at han skal ligge faktisk og lave ingenting. Bare være her. Der er heste her bag ved os. Der er to hunde, Wendy og Wendys mor, Vendetta. Hun kommer nu, Vendetta i hvert fald. Og Wendy er lige herovre bag det. Jeg ved ikke, om I kan se den der. Og det han skal, lille Enzo her, han skal egentlig bare, hvis I kigger på ham og ser, hvordan han ledes, han skal egentlig bare være der og se de andre hunde, at de er i bevægelse. Hvis I kigger lidt på hans hale, så kommer der lige sådan en lille vip en gang imellem, ligesom en glæde. Ej, de er jo meget søde, de der to der. Men det handler jo ikke om leg og pjat og pjank. Man er 8 måneder gammel, så selvfølgelig vil man gerne lege og pjatte og pjanke. Og hvis du kigger på hende her, lille Wendy her, som det er jo hende, I følger inde i vores VIP-akademi. Hun er jo så kun 10 måneder, 11 måneder. Ja, tiden går jo. Hun er kun 10-11 måneder, så de er jo jævnaldrende. Og kunne jo godt holde en fest ude på marken. Men det er jo ikke det, de skal. Altså holde en fest ude på, vi kunne gå i skoven og lave alle mulige ting. Men det er jo ikke det, vi skal. Vi skal jo egentlig bare ligge her og egentlig bare være. Han skal jo være i stand til at styre sin impulskontrol med hensyn til andre hunde, andre mennesker, andre bevægelser sådan generelt. Hvordan er det, han skal forholde sig? Og der er vi jo altså nødt til at træne. Vi kalder det for cafétræning. Det er det, vi kalder det. Det er bare sådan et udtryk, fordi at vi vil jo gerne have dem med på café. Vi vil jo gerne have dem med på... Mor og far rejser rigtig meget, så vi vil jo gerne have dem med på båd. Altså når vi taler båd, så er det ikke deres egen båd, men så er det sådan en færge, som vi alle sammen sejler med, når vi skal forskellige steder hen. Og der vil vi jo gerne have, at han laver lige præcis det, han gør nu. Altså slapper af. Og så er vi også nødt til at træne det. Jeg kan godt love jer for, at vi fik ham for 10 dage siden, lille Enzo der. Hvor han hoppede, dansede og sprang, og han ligner en, der var... bit bag i af 10 hestebremser. Altså virkelig, alt var bare... Han kan også gå pænt ved siden af nu. Selvfølgelig kan han det, for der er jo gået 10 dage. Men jeg skal have hævet lidt mere energi ud af ham i den her forstået på den måde, at det skal ikke... Han gør det i sådan en spjæt, du ved sådan, må jeg så det. Så jeg er ved at køre nogle rutiner ind i ham, der hedder, at du skal nok få det, du gerne vil have, skat. Lad os se. Nu var det jo så godt, at jeg lige trådte på ham, kan jeg se, så lægger jeg mig lige ned igen, ikke? Ja, det er fint. Jeg er ved at køre nogle rutiner ind, og det er, han kigger jo selvfølgelig på Vendetta, og siger, hvad skal hun, og hvad sker der, og alt det her, ikke? Men jeg er ved at køre nogle rutiner ind, som familien kan bruge. Han skal være her en måned jo, så nogle rutiner ind. Du kan se, jeg træder ham egentlig kort, så kommer han ud i trykket, skal jeg lige sige. Jamen, så er det hans valg. Det er jeg jo ikke en del af. Det kan du bare lade være med. Det er han så i øvrigt ikke nu. Han er ikke trykket. Sådan. Og så siger jeg, at der er kun én løsning, skat. Det er, at to og to, for os er det fire, men to og to, det er dæk. Så læg dig ned og slap af der. Og så hvis han nu skulle være i trykket nu, det er han ikke, men hvis han nu skulle være i trykket, så gør jeg bare lige sådan, løfter foden og lige sætter den ned igen, så han ikke er i trykket. Og det er det, der er det væsentlige. Det er, at han egentlig bliver belønnet. Han belønner sig selv. Sådan, okay, jeg kom lige tryk. Åh, det er noget pis. Jeg vil gerne ud af det tryk. Jeg lægger mig lige ned og slapper af. Og det er jo ikke, fordi det skal arbejdes med på en negativ måde. Det er bare for, at vi skal ikke give dem hele paletten. I indlæringen, der skal vi jo ikke give dem en hel palet på 5, 6 og 8 løsninger. Fordi hvis snoren bliver for lang, den her er måske 5 meter lang. Og hvis jeg giver ham alle 5 meter, så kan han jo sige, jamen jeg skal lige derhen, eller jeg skal lige derhen, eller jeg skal lige derhen. Det skal han ikke. Der er kun én løsning. Der er at lægge dig ned. Jeg siger det bare til gengæld ikke til ham. Til gengæld så giver jeg ham den her en gang imellem. Sådan en lille godbid her. Den ligger jeg bare ned mellem forbenene på ham. Så det kan betale sig for ham at blive liggende og sige, nå okay, det er egentlig også meget rart. Og lad mig sige det på den måde. Jeg vil godt have lov at klappe mig selv en lille bitte smule på skulderen. Fordi
for 10 dage siden, der var han i, som han kunne klatre træer, skulle til at sige, ikke? Altså fuldstændig op at køre. Vi har arbejdet så meget på, slap af, tag det roligt. Sådan så han efterfølgende kan få hele livet. Det er jo ikke det. Altså det må han gerne, men han skal jo lige lære at ligge og slappe af og bare være der. Og I kan se hende, den lille Wendy her, hun ligger jo også bare og tager lidt tan, ikke? Kan man sige. Godbid der, så den lige så stille og roligt. Men hun er jo vant til det. Hun ved godt, hvad det er. Hun ved også godt, at hun ikke må kontakte ham og de her ting. Får han lige en godbid her. Og nu kan I se, nu lægger han sig helt ned og slapper helt af og nyder egentlig også solen, ikke? Han har jo ikke meget spæk på kroppen, sådan en hund. Så de kan også godt lide varmen, det her, der bare er. Og det skal vi jo vise dem. Men kort sagt, så sidder vi rent faktisk og laver ingenting. Og det er en øvelse i sig selv. Og den giver så meget efterfølgende, så vores hunde kan få alt muligt, og vi kan få en ro på. Så jeg kan se, ligesom hesten, så ruller han sig lidt i støvet her og sådan noget. Ikke? Og det gør de, og så hvor lige ryster sig. Det er at være hund. Det er at være hund på den fede måde. Du kan godt gøre det. Ja, det er godt skært. Ja, det er hyggeligt, ikke? Ja, det er hyggeligt. Det er hyggeligt. Bare det her med at nulle ham for 10 dage siden. Altså nulle ham sådan her, du ved. Ja, der fandt du lige regnbueæsken, eller hvad hedder det? Bøtten efter. Og så beder jeg ham lige om at sætte sig ned i stedet for, ikke? Ja, så er der en ro på, så han ikke tager min, så han ikke tager mig selv. Og så fordi han satte sig, så får han bare lige selvfølgelig et godt bid, ikke? Lige så stille og roligt, men det er uden at være hysterisk, altså uden at være at køre ham op i et bier og sådan noget. Men der kunne jeg slet ikke æge ham, kan I godt se, nu tager han de der, ikke? Der kunne jeg slet ikke æge ham, uden at det hele det bare foregik sådan her, ikke? Og nu søger han det lidt selv. Nej. Hvordan det skal. Jeg gør bare det, at jeg tager den af i stedet for alt muligt. Så tager jeg den bare, og så sætter jeg den bare på ryggen. Sådan er det. Sådan det, ikke? Sådan. Og det er jo ikke fordi, at jeg ikke vil være sammen med ham. Det vil jeg gerne. Vi skal bare lave ingenting. Sådan der. Så lader han sig igen. Så skynder jeg mig selvfølgelig og giver ham, skal I se, der er en 2-3 surprise-godbidder. Altså sådan nogle, hov, hvorfor var det lige, at de faldt ned mellem mine ben? Og det er det jo fordi, at der han lavede den løsning, han gjorde. De kender sig, at det er også rigtigt. Vi skal bare ligge og slappe af. Så vi træner ingenting. Så det kan I også gøre med jeres hunde. Det kræver bare lige, at vi laver de her 6 øvelser først, som vi laver inde i vores VIP Academy. Så kan I begynde at lave det her også. Så god træning til jer. Så vil vi slappe lidt af videre.